Så ser det sådan ud, som om man er på arbejde, ikke? Gør jeg lige sådan her, så draperer jeg lige den her, ikke? Det er lige lidt product placement, ikke? Ja. Jeg er Anne-Louise Sommer, og jeg er direktør herinde. Og lige for øjeblikket, der arbejder jeg med rigtig mange forskellige opgaver. Og nogle af opgaverne er måske ikke lige det, man forbinder med en direktør. For jeg er nemlig også i gang med at udvikle en udstilling, som skal stå klar til vores genåbning i 2022. Og det bliver en fuldstændig fantastisk udstilling, som handler om vores samling, vores gamle rige samling. Udstillingen kommer til at hedde Kunstig Industrimuseets Wunderkammer, og det er alt det vidunderlige, vi har i vores samling, som går mange, mange hundrede år tilbage, ja, nærmest tusinder år tilbage, og er simpelthen vores skatkammer. Så der skal vi have en udstilling, som viser alle disse herligheder samlet i en tæt, betagen, magisk, forjættende opstilling. Nu sagde jeg Kunstindustrimuseet eller Designmuseum Danmarks samling, men jeg kunne også have sagt samlinger, fordi i virkeligheden så vores samling består af rigtig mange samlinger, og det er i sig selv et meget fascinerende kapitel. Derfor så får udstillingen nok også, vi har ikke helt besluttet det endnu, men den får nok også undertitlen Samlingens Anatomi. For det handler om, hvordan museet har været samler, og hvordan privatpersoner igennem årene har samlet fantastiske genstande ind, som på et tidspunkt er blevet doneret til museet. Og det er jo så faktisk derfor, at jeg står her foran de her vidunderlige kabinetter, som er, by the way, tegnet af Kåre Klint, Møbeldesigns Grand Old Man. Og i de her kabinetter, der befinder sig en enestående samling af sværprydelser på japansk tsubaer, som blev indsamlet af en dansk læge i starten af 1900-tallet, Hugo Halberstadt, og i 1940 blev det doneret til museet. Det her, det er en samling, som er unik. Den går for at være en af verdens fineste samlinger af tsubaer. Og der snakker vi altså om verden, inklusiv Japan. Så der er noget her på vores museum, som simpelthen er i en absolut top 2-3 inden for det her område. Hugo Halberstadt blev født i 1867, og han blev uddannet som læge. Men det var nu sådan set ikke noget, han praktiserede som. Derimod så udviklede han fra sin helt unge år en kæmpe interesse for østasiatisk, især japansk kunsthåndværk og kunst. Og han begyndte at samle selv. Han var en mand med økonomiske midler. Han kom fra en velstående baggrund, og han giftede sig i øvrigt også velstående. Så han kunne, kan man sige, leve det glade liv, hvor han dyrkede sin hobby som en fuldtidsperson, og han havde penge til at indsamle vidunderlige genstande. Og det startede han med fra 1895, hvilket var samtidig som at Kunst- og Industrimuseet, Designmuseum Danmark, blev etableret og åbnet. Og på det tidspunkt var der en meget, meget stor interesse for østasiatisk kunst. Ikke bare i Danmark og Europa, men over hele verden. Japan var jo lige blevet åbnet op efter at have været lukket i århundreder. Så der kom simpelthen et kæmpe flow af det mest vidunderlige japanske kunst, som inspirerede kunstnere og formgiver og kunsthåndværkere alle steder. Og derfor blev det japanske faktisk et af de centrale indsamlingsområder her på museet. Frem til slutningen af 1930'erne, der fik Hugo Halberstadt indsamlet en enorm mængde af sværprydelser. I alt 1719 stykker. Det var en samling, som virkelig var unik, og på så mange måder havde den jo helt oversteget museets egen samling i betydning. I slutningen af 30'erne, der stod 2. verdenskrig for døren, jødeforfølgelsen kom, og Halberstadt var jøde. Derfor så tog han henvendelse til museumsdirektøren på det tidspunkt, Slomann, og sagde til ham, jeg kommer til at donere hele min samling til museet, og jeg vil gøre det nu, fordi tiderne er usikre. Der er få betingelser knyttet til donationen. En af dem er, at museet skal lade fremstille en måde, de kan blive opbevaret på, og gøre det muligt at udstille dem, så flest mulige folk kan se dem. Det var en enestående gave at modtage, som blev modtaget med stor taknemmelighed, og arbejdet påbegyndte med overdragelsen af den her samling. Og i
1940 blev der udfærdiget et gavebrev, det har vi også i vores arkiver, hvor der står, at Halberstadt donerer de enestående tubaer til museet. Så blev Kåre Klint hyret til at designe det her fantastiske snedkerarbejde, som står her bag ved mig, hvor tubaerne kunne blive opbevaret i. Og i 1943 så måtte Halberstadt flygte til Sverige. På det tidspunkt var Danmark jo besat af tyskerne, og jødeforfølgelsen startede også i Danmark. Og der levede han til sin død i 1945, desværre ganske kort tid før befrielsen kom. Efterfølgende så fik Kåre Klint lavet det her møbel, og tubaerne blev udstillet og er stort set hele tiden en del af udstillingen inde på museet. Når vi åbner igen, og Kunstindustrimuseets Wunderkammer udstilling bliver åbnet, så vil tubasamlingen være et centralt omdrejningspunkt der.